Hej YouTube, og i dag, jeg har bare lyst til at lave Minecraft video, og ja, vi starter med at lave en ny verden. Hvad skal vi sige, Minecraft, Minecraft, Hackcraft, ja, og Minecraft, Hackcraft, og vi tager kister med, og ja, så går vi i gang. Og jeg skal nok lade med snyde i det her ekspedition her. Ja, undskyld, det lagger lidt. Det gør jeg altid fra starten. Det lagger helvede til. Nice, hvis der er et jungle. En masse træer lige. Sådan. 1, 2, 3, 4. Stingøkser, det kan jeg godt bruge. Og det er lige for fik. Jeg har også fået lidt noget her. Og kister. Så nu starter vi op med 3. Ja. Kæft hvor det lagger. Fordi vores net er sådan mega dårligt i det her tiden. Og skal nok også snart have en ny computer eller andet. Det lagger kraftigt med. Det er helt vildt, det lagger fucking meget. Ja. Nu har vi 21, 3. Der er også finde et sted vi kan bo. Ja. Og gælds, det er mega meget snottet over halsen lige nu. Lad os se. Jeg ved ikke helt om vi skal bo i junglen eller et eller andet sted. Please også. Ja, jeg har lige stop, fordi jeg skal lige finde et sted at bo. Jeg tror det her det er et perfekt sted i et bjerg. Nu skal vi lige finde vej op. For der skal også være så mange blade i junglen. Det er irriterende. Shit. Der er langt. Au, shit. Jeg tror vi bygger bare sådan et hus herinde. Ja. Kan jeg ikke høre noget? Sådan. Man kan kun høre mig, man kan ikke høre det der Minecraft et eller andet. Det skal nok fikse næste episode. For, ja.
dropper lige herinde i et lille møde tydeligt. Sådan der. 1, 2, 3. Det skal også være 3 derhen. 1, 2, 3, sådan der. Sådan her. Men hvad fanden skal vi så mere ud af det? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg simpelthen. Nå, der kunne det. Pisse. Faktisk, det er det. Så må jeg hellere begynde at lave et eller andet crafting table. Sådan der. Det skal være her, og jeg tror der er 2 ovne. Sådan der. Nå, der kun én. Lortemælk. Sådan der. Kæft. Sådan der. Så hopper vi ind med kul. Okay, det er godt nok meget kul. Okay. Og jeg vil også bare sige, at det her Minecraft video, den bliver kun i 10 minutter. Fordi jeg har ikke lige råd til det nu. Det skal blive 30 minutter. Men det er bedre end ingenting. Det er faktisk dejligt udsigt det her. Og lidt endelig. Pisse også. Egentlig. Og jeg ved også godt, hvordan det her hus skal se ud. Hvis du bygger sådan her firkantet, så skal der være sådan en trappe ned. Sådan en flot trappe ned. Med lys, og så der skal være sådan et stort rum med masser glas på vinduet. Så kan man se flot udsigt. Det er det, jeg har tænkt mig at gøre i det her Minecraft episode. Eller episode, mener jeg. Kæft, mand. Ja. Kom så. Pisse, man, det går fucking langsomt, man. Sådan at finde jern. Det er lige på den lidt. Men det er også dejligt, at vi bor i junglen, fordi der er sådan, vi ved, masser af træ og ja, blade og godt udsigt. Ja. Okay, hvorfor mister jeg ikke min liv eller noget?